Sille, vi skal op i dag, så skal vi til Stockholm. Så følg med, det skal nok blive pissegodt. Der er da allerede ved at blive lyst. Godmorgen. Godmorgen, Sille. Så skal jeg sige godmorgen. Åh, oh, mig? Ja, yeah, jeg sagde godmorgen. Godmorgen, far. Oh yeah. My god. Jeg har aldrig været her. Der er sgu da pænt, egentlig. Vi skal lige ind i security nu. Nu snakker jeg så godt nok til kameraet. Nå, okay. Ej, vi skal ind i security nu. Vi har lige tjekket ind og fået vores billetter. Så vi ses lige på den anden side. Ej, jeg ser brun ud, Sille. Det er den der dejlige selvbruner i går. Vi er kommet ind på vores hotelværelse. Hvad står du laver? Okay. Men inden vi kommer hen, så tog vi egentlig bare taxaen, som I så. Vi kørte i en Tesla. Det var fucking lækkert. Så har vi været nede og spise noget morgenmad. Det var sygt lækkert morgenmad, det vil jeg lige hilse at sige. Men ja, nu sidder vi egentlig bare her, og klokken den er 10:30. Vi har 1½ til 2 timer eller sådan noget, før vi skal videre til selve det der event der, hvor vi skal lave den der livestream og alt det. Jeg tænkte lige, at jeg vil vise jer værelset, så det kommer lige i næste klip. Perfekto. Vi bor i nummer 714. Okay, first impression. Og så, det første vi kommer til, det er badeværelset. Nå, det første vi ser, det er badeværelset, hvor der er det her dejlige store bruser. Det er egentlig bare meget super fint, og så er der et kæmpe spejl her. Vi går videre. Endnu et kæmpe spejl. Det er så lækkert. Hvis man så går videre, så har vi et kæmpe fjernsyn her. Og så har vi den kæmpe store seng, som er fucking lækker. Jeg glæder mig allerede til at sove der. Så har vi en lille højtaler herover, og så har vi en lille minibar herover. Så har vi sådan en lounge sofa ting ned her. Endnu et spejl. Så har vi det her kæmpe store vindue med den sygeste udsigt ud over Sverige. Og ja, så har herinde er der klædeskab, ikke Sille? Jo. Men jeg laver lige en test af sengen. Ja, ja. Yeah, yeah. Der er kloge mennesker i den her verden, ikke Sille? Jeg kan faktisk også noget. I hvert fald matematik. Fuck, jeg ser godt ud. Jeg er slet ikke høj nok til den. Ej, der er sgu da hætte på. Vi skal lige se, hvis vi kan få den her radio til at virke. I'm about to try. Vi skal lige overraske Cecilie med noget City Boys. Det er sådan en intern ting, vi har kørende. Sille, prøv lige at slukke dit vand. Kan du høre det? Jeg tænkte egentlig lige, at jeg hurtigt kort ville fortælle, hvorfor det egentlig er, at jeg er i Stockholm i dag. Og det er simpelthen fordi, at Instax er kommet ud med et helt nyt kamera, som hedder SQ6. Hvor jeg så er blevet ambassadør for det her kamera sammen med to andre. Hende ene, hun er fra Sverige, hende anden er fra Norge. Og vi tre, vi er så taget til Stockholm, fordi vi skal være med i en livestream her senere i dag, som I også kommer til at se. Og i den her livestream, der skal vi egentlig bare snakke lidt om det her kamera, og svare på nogle sjove spørgsmål, og der bliver nogle konkurrencer og giveaways og alt muligt forskelligt. Og så bliver hele den her livestream altså sendt på Facebook, så det er simpelthen derfor, at Instax har sendt mig afsted her til i dag. Og jeg glæder mig ekstremt meget. Jeg begynder at blive sådan en lille smule nervøs, kan jeg godt mærke. Vi skal allerede hjem igen i morgen, så det er bare lige en overnatning. Det nye SQ6-kamera er helt klart også mit yndlingskamera fra Instax. Og ved det nye, det er både, at det er større, og det er sådan mere firkantet i forhold til de andre, som er mere sådan aflange. Derudover så er der også sindssygt mange funktioner her bagpå. Du kan sådan vælge autofokus, og hvis du skal tage sådan et selfie-agtigt, så er der sådan noget landskab og sådan alt det, der også normalt er på sådan et normalt kamera, hvis man kan sige det sådan. Så kan du også indstille sådan en timer, hvis der du vil stille den og tage et billede, hvilket er sygt smart. Så kan du også selv vælge, om der skal være blitz eller ej. Og sådan den store forskel på det her og de andre Instax kameraer er også, at de billeder, der kommer ud af det her kamera, er mere kvadratiske. Som I kan se her, det er meget mere sådan kvadratisk i forhold til de andre, som er mere aflange. Så ja, det er et vildt fedt kamera, og jeg er sygt glad for det. Så det er simpelthen det, vi er nede for at lancere. Det tror jeg ikke blev særlig godt. Spændende. Out your baby.
Bye bye. Et tip herfra, hvis I gerne vil have tyndere ben, så skal I tage chunky sko på, for så ser man højere ud, og så er alting godt. Dagens tip herfra, jeg håber I vil lidt til det. Okay, så nu har jeg lige gjort mig klar, og jeg tænkte lige at kunne vise jer, hvad jeg har på. Der er mange, der har spurgt efter den her kjole, så det kan vi lige få besvaret. Okay, så jeg har den her kjole på, som er for kos, og det er altså ikke en trøje og en kjole, fordi det er der mange, der tror, at de hænger altså sammen. Den er super fin, og så har jeg lige en t-shirt indenunder. Så har jeg egentlig bare de her sko på fra Nike, og så har jeg sådan nogle lidt høje strømper på for weekday. And that's my outfit. Ej, jeg ryster helt stille. Vi venter egentlig bare på en af de der sådan team medlemmer noget ting fra Instax Danmark kommer op og henter os lige om lidt. Og så skal vi egentlig bare afsted. Du må godt sætte mig selv på igen. Jeg tænkte på, at der er copyright. Ej, men du er så klog, Sille. Der må ikke være mere end 15 sekunder af en sang, så kan du blive taget på copyright. Ej, jeg er i chok, Sille. Hvis du ikke, jeg vidste det. Nej. Du skal i hvert fald slukket på det. Ej, du er god. Også det, du ved, at det lige er 15 sekunder. Så er det godt ud, eller så er det godt ud. Jeg skal da kende deres prioriteter sammen. Præcis. Altså, jeg bliver lidt forvirret, der er fire. Det var her. Der var den haters. Ikke Sille? Jeg tænkte præcis det samme. Var det godt? Ja. Smager det godt? Mm. Nej, ja. Okay. Min er mega stærk, men det er lækkert. Vi har lige spist sammen med de andre, og lige gået sådan igennem, hvad det er, der sådan skal ske. Nu har vi lige et kvarter til at komme op på værelset og lige gå på toilet, og så skal vi mødes igen. Og så ved jeg faktisk ikke helt, hvad det er, der skal ske, og jeg har fucking spild på min kjole. Hvad er det her ærligt? Jamen altså, jeg er så dum. Og jeg har gået hele dagen og været sådan, fuck, nu skal du ikke spille på dit tøj, fordi du har ikke rigtig andet, du kan tage på, vel? Så lige inden vi skal, så har jeg fandme spild. Og det er så der, vi skal sidde. Jeg sidder på den stol, jeg skal sidde på, og så er der lige blevet sat et kamera op, som livestream kommer til at foregå over. Og de andre to piger, de sidder herovre. Der er 7 minutter. Jeg begynder allerede at blive sådan rimelig nervøs. Jeg ved slet ikke, hvor lang tid den her livestream kommer til at vare. Nogle siger en halv time, andre siger en time, så jeg ved det ikke helt. Men ja, nu er det tid til at improvisere. Jeg er rimelig god til at stå på hovedet. Ja, det var lige bange. Men jeg ved ikke. Jeg kan lidt forskelligt. Jeg overrasker lidt nogle gange. The Notebook synes jeg er ret sød. Meget romantisk og sådan. Tak for det. Tak fordi I så med. Nu er vi færdige med livestreamen, og vi er tilbage på hotellet. Men vi er færdige nu, og jeg tror, det gik godt. Jeg aner det faktisk overhovedet ikke. Jeg har aldrig prøvet sådan noget live noget. Det har jeg aldrig gjort mig så meget i. Hold kæft. Ellers så er det jo meget sådan noget, hvor man kan redigere og sådan noget. Så det var lidt noget anderledes noget, der sådan, det var bare sådan på med det samme og sådan noget, ikke? Men jeg sveder i hvert fald rigtig meget, så jeg lige her var et dejligt bad. Men ja, vi er i hvert fald tilbage på hotellet nu. Og klokken 18, så skal vi ned på sådan en rooftop, som er om en time. Hvor jeg ikke rigtig, jeg ved ikke helt præcis, hvad der skal ske, men der skal i hvert fald hen. Og så senere, så skal vi hen og spise på en Michelin-restaurant. Så Mia her, hun har taget højsko med og fint tøj, tror jeg. Nu skal vi fyre op for noget musik. Opfører du din telefon? Er nogen her, der ikke har Spotify Premium, så jeg har altså sådan en god grund til ikke at skulle sætte en telefon til de der højtalere der. Til fester. Enten så skal I ikke have Spotify Premium, eller også så skal I have en iPhone 7, 8. Dem der ikke har de normale stik, så er I næsten sikret, at det ikke er jeres telefon, der skal ligge med højtaleren. No joke, det er faktisk rigtigt nok. Men sådan igennem årene, så synes jeg bare, at det har... Altså, det er bare blevet en del af mit liv, og det har givet lidt mere spænding. Og jeg sidder lige og ser livestream, så jeg kan se, hvad det er for noget, jeg har siddet og sagt. Og så er jeg også rimelig god til at stå på hovedet. Ja, det må lige blive en anden dag. Men jeg overrasker lidt nogle gange. Så nu har vi lige slappet lidt af, og jeg har fået mit tøj på, og jeg har taget den her sweatshirt på fra Kappe. Jeg er lidt i tvivl om, man kan tage en sweatshirt på, når man skal på en Michelin-restaurant. Og så har jeg taget den der nederdel på, som jeg købte i dag i H&M. Og så har jeg de her sko på, som jeg lige har lånt af en veninde, men de er fra Nelly. So that's my outfit of tonight. Fuck, vi roder meget, mand. Det er dig, der roder. Ups. I hvert fald så skal vi ned til receptionen nu, fordi jeg så skal vi over på det der rooftop nede. Jeg aner virkelig ikke, hvad der er, der kommer til at ske, men vi følger med strømmen, og så ser vi, hvad der sker. Okay, så nu har vi lige været ind og spist aftensmad, og det var sygt lækkert. Først så fik vi sådan nogle tacos, nej, hvad hedder sådan nogle nachos. Og så bagefter så fik vi en hel masse fisk. Ikke så vildt med fisk, men der var lige noget laks og sådan noget, jeg lige kunne få. Og så bagefter kom der en masse tacos og tortilla panica. Ja, og så til sidst så kom der sådan nogle churros. Så det var sygt lækkert, og vi er mega mætte nu. Perfekt.
Sad I der, hva? Hvordan kan I dog komme ind før os? Det er et mysterie. Vi pakker lige kuffert her, så man er i god tid, så der ikke er noget stress i morgen. Der er jo nogen, der er klogere end andre. Okay, super. Jeg facetimer lige med forældrene. Hvordan er det i Danmark egentlig? Det er dejligt, uden dig. Wow. Er det ikke varmt i Sverige? Det er lidt ligesom i Danmark, vil jeg sige. Godnat, og vi ses i morgen. Godnat, og vi ses i morgen. Hej, hej. Så lige nu der er klokken 10:15, og vi skal egentlig bare til at sove. Vi skal op klokken 7:15 i morgen, så det er sgu ikke så mange timer, vi får sovet. Men nu vil jeg i hvert fald bare gå i seng. Er det så nu, jeg skal lave sådan noget fancy noget, og så slukker jeg for lampen, og så bliver det mørkt? Okay, godt lavet mere.